Madkasse. Altså, der kan du selv høre madkasse-typ. Altså, I to fjolleruder kommer ikke herover, fordi vi kan synge vores Halloween-sang. Hvad er det forbi her? Jamen altså, nu vil jeg hente en kæmpe stor gorilla. Nej, okay, eller ikke. Det var en sommerfugl. Du har ingen fantasi. Kom, kom ind. Hvad siger I? Flagermus. Altså, det her, det kunne faktisk godt være en flagermus. Rasmus Klumpen, børn og jeg vil gerne gætte på, at du var flagermus til fastelavn. Ja, det er Halloween selvfølgelig. Kan du se det nu? Ja, du var Dracula selvfølgelig. Det var godt nok svært at gætte. Nej, det var dig, Dracula. Hvad var du? Du faktisk lidt som græskomand. Hvorfor det er du allerede? Nu, hva? Kan du ikke se, at han er en, der fægter? Jo, det kan jeg da godt. Jeg vil bare gerne drille lidt. Kom, lad os se, hvad det ellers har nede i kisten. Bare en. En kongefugle. Altså, Rasmus Klump. Tror du, du kan straffe nogen som helst med den her kongefugle på hovedet, hva'? Ja, græskevand. Jeg har forstået, at du var ikke der fik ud. Nej, du er altså ingen fantasi. Ja, er der nogen mennesker? Kan du ikke se, at han er en sørøver? En sørøver. Ved du hvad, vi mangler lige at have en klap for øjet. Har vi sådan en, Rasmus Klump? Den var lige der, fantastisk. Så skal vi se her engang. Så får du den her på. Sådan, så er det simpelthen den sejeste sørøver på den 7 have. Ja.
Det kan altså godt genkende dine hænder. Og jeg kan genkende både græskamandens og dine hænder, fædre. Så må de også blive bange for hinanden, hva'? Kom! Skal I have dagens spøgelsesvanerne? Halløj! Og kom! Halløj! Fy, halløj! Det var altså virkelig sjovt. Synes du ikke, græskamand? Jo. Jamen, hvad skal vi nu? Hvad med dig, græskamand? God idé. Det er jo også din yndlingssang, ikke? Jo. Kom, lad os danse Plingeling. Kender I godt Plingeling? Ej, kom med dig. Vi kommer lidt længere frem, så jeg kan filme dig. Skal vi tage det til? Ja. Kom. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Okay. Hvad er der græskamand? Nej, det er der ikke. Okay. Nå, men Rasmus, jeg tror også, at vi skal tilbage med din udklædningskiste til Belup nu, ikke? Stop! Må jeg ikke godt give krammer til børnene? Jo, selvfølgelig går det. Og græskamand, du vil helt sikkert gerne give high five. Kom her. Sådan der. Så, Rasmus, jeg er faktisk væk. Så vi gør sådan her, at vi kommer ned til trappen. Og så kan dem, der har lyst, få en krammer, mens der står over i køen over i den her side.